Er du i gang med optag? Ja. Jeg vil bare klippe lidt fra os. Ja. Så skal du også finde lidt dig selv. Hej, jeg hedder Jonas. Jeg er 16 år gammel. Det her, det er mit badeværelse. Og her står Peter. En fræk bølle med shorts og en meget, meget stram nørdet t-shirt. Lige nu puster vi sæbebobler med Catch Me-funktionen. Hvilket vil sige, at man kan fange dem på fingeren, som set her. Hvis man smadrer dem, bliver de til klistret sæd, som jeg viser her. Og nu vil Peter demonstrere dygtigheden af Catch Me-bobler. Nu ser hvor dygtig jeg er, ikke? Jo. Og 5 gange også ser så mange. Ja, det er lækkert. Film lidt dig selv, Jonas. Lækre shorts, ja, det må man sige. Og sæbebobler her, og sæbebobler der, ja. Og så rejser vi os op. Og se, det er helt tæt på mig. Det ser bare på det, Jonas. Hvad? Det var cykel, var ikke sikkert. Det ser sgu godt ud. Der er en lille pædofil, der lige har haft det lidt sjovt på mig. Ja. Og klæder det i bobler. Ja. Ikke dårligt. Hvis der er piger, siger til dig, at hun kan alt, ikke, Jonas? Ja. Hvad siger du så? Så siger jeg, hun kan fandme ikke lave så gode bobler her. Så siger jeg, så giv mig et blod der, hvor det er sådan noget andet. Det er så godt. Og så takker vi af for Peters og Jonas' Catch Me demonstration. Ej. Nu er det din tur til at stoppe. Sidste. Okay.